Den sidste sang for jer, det er et Halfdan Rasmussen, hvor vi selv har fundet på at lave lidt bevægelse til. Og det handler lidt om stjerner, så vi nærmer os jul lidt alligevel. Skal jeg lige spille lidt først, så kommer I med? Yeah.
Love.
popsange, som hører julen til, og som vi hører rigtig meget i radioen lige op til jul. Og det er den, der hedder Happy Christmas, hvor John Lennon i gamle dage skrev sådan et lækkert vers om håb om fred på jorden. Og det kan vi jo håbe på hver eneste år, om det lidt kunne lykkes. And so this is Christmas, and what have you done? Another year old, and a new one just begun. And so happy Christmas, we hope you have fun. And here are little ones, they're old and they're young. You know. Og vi har ikke prøvet at synge den for nogen før, så hvis vi ser lidt nervøse ud, så er det sikkert sandt. Så tag godt imod med det. Mary, did you know that your baby
save our sons and daughters. Did you know that your baby boy has come to make you new? And this child that you deliver will soon deliver you too. Mary, did you know that your
synge stadigvæk sådan et engelsk stykke kirkemusik, som I også kan høre til Musikskolens julekoncert, og som er den 16. december nede i Kerteminde Kirke, hvor alle instrumenterne bliver repræsenteret. Men det, vi skal synge for jer nu, det er lavet af en engelsk komponist, som hedder John Rutter. Og John Rutter, han er så heldig, at der er en stor tradition i England for at synge kirkemusik. Så derfor laver han en helt masse vidunderlig, dejlig musik. Så det vil vi gerne synge et nummer, der hedder Angels Carols. Så i virkeligheden er det samme historie, som vi lige har hørt, eller hvis vi sang Et barn er født i Bethlehem. Det er historien. Nu skal vi lige stramme børnene lidt op. Nu skal det være stort. Kan det blive? Jeg får sådan en scene. Simple stay.
Nu skal vi synge en meget populær sang, som man hører rigtig ofte i radioen. Det er den, der hedder You Raise Me Up. Ja, I skal forestille jer et kæmpe kor, men det kan I jo komme og høre senere en anden dag. Ja, altså det her notativ, det kan godt give mig lidt i nævre, men... Nå, det er simpelthen fordi, der ikke har været en forbi at skrue på det. Eller hvad? Det hjælper.
each one she passes goes. Ah, when she walks, she's like a samba that swings so cool and sways so gently. And when each she passes, each she one passes goes. Ah, oh, but it watched her so sadly. Walking.